Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi Crazy Games. Paper.io 20. Og vi kan få et win. Okay, vi er på førstepladsen. Okay. Kommer vi på førstepladsen igen lige om lidt sikkert. Ja. Okay, jeg fører nu. Han er død. Okay. Okay, vi prøver at dræbe ham heroppe. Okay, nej, han fik det. Nej, jo. Okay, vi tabte den sidste runde. Vi prøver igen. Okay, hurtigt ind. Død. Ja, fedt. Okay, hvem tager vi som næste? Vi tager ham der. Okay, han er så nu. Okay, vi tager det store område nu. Den. Og så tager vi lige ud. Okay, ham der skal lige dø. Okay. Ham deroppe, han skal dø. Han skal dø. Okay. Næsten alle er døde nu. Han er død. Og der er virkelig ikke så mange tilbage. Øj. Nej. Det der var virkelig dumt gjort. Okay, vi ser om vi kan dræbe ham der. Vi skal skyde. Okay. Død. Død. Nej. Ej. Okay. Godt. Okay, vi tager lige noget stort, vi skal have noget stor plads, og så finder vi lige ud af, hvordan vi lige skal gøre det. Ej, jo, jeg døde. Og vi prøver lige at se, om vi kan dræbe nogen nu. Så ja. Okay, vi ser, om der er nogen herude. Vi tager ham her. Eller først tager vi lige noget af hans plads. Nej. Godt. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Husk at like og subscribe.